Breton og Hove til opladeren af Dice til Danmarks 100 års jubilæum Hummelby Kit til alle ved valget af 199 guld til Daglig plus smag. Den nye Fakta i butikken er helt rettet mod børnene og tilgængelig for nyhedernes hjerteslager ved strejken. Faktaen blev brugt til 293 pund på Fakta.dk. We go.